Hej og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af The Gentleman. Vi har fået nyt job. Vi er kommet til Barrytown United i Irland, tror jeg det var. Jeg var faktisk i tvivl. Men i Irland. Nej, undskyld, Wales. Super. Det er selvfølgelig Wales. Hvor vi... Jeg kom til en fin klub, tænker jeg. Lidt en udfordring i forhold til sidste. Det er noget andet i hvert fald. Her i den walisiske liga. Sidste sæson, der blev de nummer 3. Og de har faktisk spillet europæisk fodbold i år. De har været med i Eurocup 2. Den hedder Europe Conference League, tror jeg den kommer til at hedde. En fremtidig turnering. Så... Spændende klub. Sådan er kommet 1,6 millioner. Et transferbudget også. Og penge til lønninger. Så det lover godt. Jeg har ikke været ved at kigge på noget overhovedet sådan rigtigt. Truppen. Ja. Den består sådan lidt af amatørspillere og lidt professionelle spillere. Der skal vi nok i gang med at kigge lidt. Det kan hurtigt gå ind og blive svært det her. Man ser ud til at kunne spille sådan en rimelig taktik. Se om vi finder på et eller andet. Nu ved jeg ikke lige hvad reglerne er i forhold til ligakampe. De skal have to spillere under 19. Dem er der i hvert fald en del spillere. Altså der er lidt at tage i hvert fald. De har noget defensivt. De har noget gode centralt midtbandspillere. Lidt offensivt også. Måske mangler noget venstre kant. Angriber og så videre. Hvad har vi på 19 hold? Har vi nogen der? Der er det nogle gode talenter. Spændende. Der er en venstre fløj her. Ham kan vi godt rykke op. Han er i hvert fald ung. Og så en række andre ungdomsspillere. Det ser jo fornuftigt ud. Midtbandspiller. Offensiv. Ja. En angriber. På 17. Okay. Der er der lidt at arbejde med her. Det må man da sige. Men i hvert fald venstre siden skal vi have været ud og skal vi ud og have forstærket, kan jeg se allerede nu. Vi har Evan Press, der er skadet. 3-6 uger, han skal nok blive klar igen. Jeg tror, vi kommer til at spille noget 4-2-3-1. Altså direkte kontraspil. Ja, det skal lige... Det er noget, jeg skal til at kigge lidt efter her. Men ingen tvivl om, vi skal tage ud og kigge efter lidt forskellige spillere. Lønbudget ser også fornuftigt ud. Så der er muligheder i det her hold. Personale-wise, der mangler lige... Godt nok lidt. Sportsdirektører mangler lidt. Det mangler nogle talentspejder. Og så videre. Godt. Der er noget at bygge op omkring. De regner med, at vi skal kvalificere os til Eurocup 2. Semifinalen i JD Wells Cup. Og semifinalen i Nathaniel MG Cup. Okay. Så der er lidt forskellige turneringer. De har slået Europa League, eller Europa-koppen der. Så det er lige meget med den. Vi kommer ind i 30. runde af Raiders Cup, og Nathaniel MG Cup kommer ind i anden runde. Begge to semifinaler. Så der er masser af pres på os fra starten af. Det er spændende. God trup, med god holdsammensætning, god stemning. De er så okay tilfreds med, at jeg er kommet til klubben. Så og der er en del kontraktudløb. Skal jeg nok have forlænget nogle kontrakter også? Godt. Men det står hele en meget interessant klub. Vores første kamp, det bliver den her Nathaniel MG Cup anden runde. Og så skal vi have en ligakamp dagen efter. Hold op. Jeg håber, at det er sådan nogle dårlige hold, med. Ja, det ser så ud til. Tough World. Ja, det er
Amateurhold. Okay. Det må vi lige se på, når kommer der til. Men vi er kommet til Wales, til Barry, Town, United, FC, something. Vi spiller vores første kamp om et øjeblik, og så har forstærket truppen en hel del, forhåbentlig. Så er vi klar til vores første kamp her i Barry, United. Lad os starte med det her. Vi har hentet lidt spiller ind. Vi har hentet Jordan Evans fra Airbus UK, en venstre kantspiller. Ganske habil spiller. Sean Smith fra Mathire. Angriber. Spiller på U19-holdet. Han er stadig en ung mand. John O'Sullivan. Også fra den samme klub som venstre bak. Og endnu en venstre bak. Lee Wakeham. Så har vi Alex Jones. Angriber, som er handlet til U19-holdet. Som skal være en ultra backup. Så har vi Lucas Jensen, vi handlede for Tisted. Vores helt store førsteholdsmålmand, som jeg forventer rigtig meget af. Jeg tænker, at den her klub her, det vil passe ham rigtig, rigtig godt. Så jeg er spændt på at se, hvordan han kommer til at klare sig i den her klub. Ellers så har vi ikke hentet så meget mere. Vi skal spille første kamp, og det bliver mod Tufts Well, som ligger i noget, et eller andet division langt ned. Og vi er også en forholdsvis stor favoritter, så den skal vi selvfølgelig vinde. Vi har spillet nogle tre gode venskabskampe her i træk, siden vi kom til klubben. 4-0 over Bashing Stoke, og så har vi vundet 4-1 over Arsenal's U23-hold, og Wolves U23-hold 4-0. Så det ser godt ud. Vi skal have valgt en startopstilling til dagens kamp. Lukas Jensen lige kom til klubben. Jeg kunne godt vælge at være med at starte med ham inden, men han får simpelthen lov til at starte inden. Vores højreback Cape Price er skadet i 2-4 uger. Så bruger Cal Hughes, Dean White på centralen sammen med Simon Rea. Venstre bak, det bliver John O'Sullivan. Så har vi midtbanen, det bliver Richard Jones sammen med Malcolm Melvin. Højkant, det bliver Jan Weber. Vi sparer lidt. Vi skal ikke stille det allerstærkeste. Dylan Hughes som offensiv midtbanespiller. Venstre offensiv, det bliver Thomas her. Og så bliver det angriberen, det bliver Sean Jones. Vi sparer lidt spillere her til den her kamp. Så vi kan stille op det stærkeste i første ligekamp. Godt, Lukas Jensen skal have nummer. Du får nummer 21. Jonas Sullivan, venstre bak, du får nummer. Du får nummer 26. Sådan. Så er vi klar til første kamp for Barry FC. Eller Barry United hedder det. Kom så. Vores første kamp uden for Danmarks grænser. Det bliver spændende at se, hvad det kan føre til. Vi spiller i grønt mod Tufts Well, som man spiller i noget lyserødt, pink, lilla, et eller andet. Kom så, drenge. Indkast Hughes, Hulls, Thomas samler op. Spiller til Sullivan. Det bliver ikke til så meget, desværre. Han er også inde i klubben, han har ikke rigtig spillet nogen kampe endnu, så Weber. Hughes, skal det nå? Det bliver ikke til noget. Sådan der. Weber. Skal det nå? Endnu. Kommer der. Tæt på. Weber.
Sullivan. Jones. Jones igen. Jonas Park. Jeg tror, der kommer til at være mange, mange highlights i den her kamp. Kom nu, få den væk. Og Salon. Jeg tror, at vi sætter ned til nøgle, fordi det er godt. Godt blev mange af dem her. Og er Jones. Oh. Kom så. Jonas Park. Ja, ja. Vi presser rigtig godt, men sker ikke så meget mere end det. Kommer der en chance mere? Jones. Melvin. Kom så. Og så er der en. Thomas. Så den der. Sean Jones scorer sit første mål i den her sæson. Så er vi på vej. En realistiske ligakop, tror jeg det er. Lagt den over. Uff. Vi presser rigtig godt, det er altid noget at se. Yes. Fremragende. Vi skal videre. Fange mere. Bare pres på, pres på. Ja, der sker ikke så meget mere. Lad os se, hvad der sker. Kom så. Ah. Adams. Ej, så laver de straffe. Det må de simpelthen bare ikke. Nå. Det er ikke godt nok. Bestemt ikke godt nok. Kom så. Og snå lige for en 2-1. Vi skal videre den her. Jeg tror den var inden, det var den ikke. Sætter Ruffer. Vi har så mange chancer, altså. Jones. Sådan der. Dean White. Første sæsonmål. Vigtigt. Kom så. Blå ved. Snelling. Kom nu. Davis. Få den frem. Stolpe. Åh, han samler op. Sådan der. Torre. Alhagi Torre. Super. Super. 3-1. Fedt. Perfekt kamp. Så er vi i gang. Tafs World blev slået. Og så er der en god præstation for ham. Dejligt at se. Og så gælder det første ligekamp lige ham lidt. Mod Stefan Dritz. Ja. Noget af den du. Så. Det bliver spændende at se. Hvordan vi sådan
kommer til at ligge i ligaen. Hvis vi tager sådan en sæson, forventningerne i ligaen, så spår vi en tredje plads. Det tror jeg også, det burde være realistisk med det trup, vi har nu. Men igen, jeg ved det ikke. Tjernas, det er også nogle af favoritterne. De klarer det altid godt i den her valisiske liga, så men vi må se, hvordan det ender. Ja, vi er tilbage lige om lidt med endnu en kamp. Vores første ligakamp. Så er vi klar til første ligakamp i sæsonen, hvor vi skal med mod Zephon Druids. Jeg kan ikke udtale det. Vi tager en del udskiftninger. Raffle starter ind. Terrell starter ind. Sat Ellis op på toppen. Vi har midtbanen, kender vi. Lidt ændringer i forsvaret. Så nu er vi klar. Jordan Evans, nummer 11, den får du. Og så er vi klar til første ligakamp. Den er jeg meget spændt på, den her. Se, hvordan det kommer til at spænde af. Det er, de er spurgt til en 7. plads. Så lad os da bare få dem slået gråt og grundigt, så vi kan komme videre i sæsonen. Jeg tror lige, vi tager ud ved højdepunktet. Sådan der. Godt. En top 3 placering, det giver europæisk fodbold. Så fra tidssted så til at kunne spille mere med europæisk, det er jo også godt. Første chance er med Barry. Ellis Jones. Kommer der. Og ja. Jones. Kom så. Ah, skidt det der. 7 skud, 2 på mål. Kan vi godt gøre det bedre. Vi skal op og få skruet nogle mål. Sådan der. Evans skal ind over. Kommer der. Uff. Udmærket hovedskud. Det er en af de lidt svært kamp der. Så det er svært, at vi lige kommer igennem til det sidste. Men vores forsvar ser ud til at rimelig styr på det. Endnu i hvert fald. Kom så, oppres. Sådan der. Torrey. Der er folk med, der er folk med. Han kører selv. Jeg skulle aflevere den før, den knald. Jones. White. Melvin. Tilbage til White. Jones igen. Kører nogle trekanter. Hughes. Karl Hughes. Sådan der. Udmærket. White. Skal han frem. Kommer der. Og Sullivan. Jones. Ligger langt frem til Torrey. Uff, han prøver lige at distan. Blev det så ikke til noget? Ja, yeah, vi fører 1-0. Det er okay. Og godt tilfreds. Det er godt tilfreds. Kom så. Blev ikke til noget. Det var tæt på. Kom så. For langt mere. Okay, så er der den ud. Wake man. Win.
Rich Jones ud, og så sætter vi Kai Thomas ind. Vi sparer lidt på spillere. Ah, Hughes, han er også træt. Sætter vi Joshua Davis ind. Kom så. Lad os nu lige få den. Lad os lige få et mål mere. 1-0, det er et sløjt resultat. Kommer Evans. Prøv ikke noget, der bliver ikke noget. Jones. Så skal vi ud til ham, ud til ham. Han må ikke... Så laver vi straffe. Det måtte bare ikke ske. Det måtte bare ikke ske. Sådan, nu har reddet Lukas Jensen. Vigtigt. Kom så. Please. Evans. Fint. Kan han flot af, dommer? Kan han flot af? Kom videre. Send frem. Ruffle. Ja, ja. Tæt på. Torrey. Ruffle igen. Altså, i forhold til, at det er de chance, vi har, så skal vi godt nok lidt bedre der score. Godt nok mange skud. Godt nok. Vi vinder 1-0. Det er vigtigt. Godt gået, gutter. Yes. Jeg vil spille lidt videre, og se, hvor langt vi kan føre det her. Jeg ved ikke lige nu, hvor langt vi kører. Der er faktisk... Ligaen blev delt efter... Her i januar. Det kan være sådan... Ellers det er halvvejs. Så prøver vi at se, hvor langt vi, hvordan det går. Og spiller på kampe sammen. Så indtil da, så må I have det godt. Og tusind tak, fordi I så med. Herfra det valisiske. Ja, tak for nu. Vi ses.